de skal begynde at komme op og toppe som sådan noget. Og ja, der var flere. Du mener, det kommer til at foregå nede på den halvdel? Du mener? De er lidt stærkere, når jeg står så tæt på her. Alle. Det bliver værre og værre med de øjne der. Ikke ud til hjørne, mand. Ja, en lille smule. Jimmy's. Han skulle gøre det. Hvad? Han skulle gøre det, så man kunne købe nogle løse is, ikke? Og nogle køle karton. Gør man det? Ja, man skal købe karton. Nå, man går det. Hej. Nå, for sat. Han vil slet ikke have det, eller? Nej. Det er derfor, du står og gemmer dig. Ja, fordi at det bringer uheld, hvis jeg nærmer mig. Sidder ude i bilen. Altså, man skulle jo mene, at de ville have, at der kom nogen og hjælpe og hjælpe. Det vil trænerne også gerne. Ja, lige præcis. Yep. Men der børn, der var fuldstændig på sig. Jeg tror ikke, han havde... Har du så fået lov til at komme? Har du? Fald ned! Okay. Og fald hen, Arter, fald hen! Meter, Valde, meter! Nej! Op, gutter, op! Se, Linde! Hvad siger du? Nogle gange så glemmer mig og Jimmy, at der er lige på mig, og så optager vi. Har du? Hvad fik I spist? Yeah.
kører løb! Niklas, du har den! Hvem er dem? Nå, ja. Vi kommer! Kommer, Ali! Pas på den afstand mellem dig og forsvarerne, så de ikke får let ved at presse dig. Tæt sammen i kæderne.
Kom, Victor! Det hedder jeg da. Hej. Kom lige andre masse op. Ja. Bold dig. Hvor lang tid har Mads på? Lige snart han kan. Fordi han har meget ondt. Olli. Kom i Olsen, luk ned den. Ja,
Vi skal have dybden, hvor den står så højt. Kom ned den ene af jer. Det er ikke en af Olli, kom herovre! Victor, herovre! Victor! Her! Kom med, Mette! Victor! Han er bag til mod. Ikke tro på nogle finter her. Kom, gør Ali. Back up. Kom bare, Ali. Rigtig, Ali. Flot, Ali. Så snakker man, hvor er I hen? Jeg vil hjemme ved Runde Torben lige nu. Hvad fanden laver I det? Hvad? Ja, de skulle bare lige have valgt af mig. Hvad er det? Jeg var inde ved Runde Torben lige nu. Ej, det var lige, I skulle op til Nørreport, ikke? Og så noget at drikke. Det er dyrt, at vi skal gå i Netto. Problemet med Netto er bare... Jeg så dig inden, det kan godt. Og det er heroppe, den sidder på dig. Du tøver, og det kommer du så til at tage forkert. Kom på, helt skidt. Kunne du se, han fik den der med sig? Så mit ben, det gik bare i kamper og låste sig. Jeg tror, det er den, den ligger i. Og der kan du kun arbejde der igen. Philip! Victor! Alt hvad I har, ikke også? Og tanken den! Start ud foran! Philip, Victor! Niklas, start ud! Start ud! Kom igen. Det er jo der. Der var to derhjemme. Det er jo bare, vi var usikre på, at vi ville ramme bolden. Arre!
det tager en time på rum. Så får vi måske... Starter 5-3. Kom igen, Nikolaj, stå på den rette side. Kom! Nikolaj, stå rigtig igen! Jeg synes, jeg synes. Jakub, vil du varme op? Er det ikke er meget det posthuset og sådan noget, der postbudene, der går med nogle af dem og sådan noget, ikke? Ja. William begynder at varme op. Nikolajsen! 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 Du skal også være spillestation! Nikolajsen! Tænk på vores egen Jakob, ikke? Kom bare, Jonathan! Hele vejen! Men ham der er jo 17 år, han har fået en højde, hvor vi prøver at det med skæden. Ja. Jeg tror, han smiler også. Nej, men altså... Jamen, der er ikke noget. Altså, der er bare sæt. Hvem op der? Victor ikke var der på pladsen. Victor var der. Det var bare fedt, at mange længder noget. Det var Victor. Ja. Kom igen, Mads! Jamen, det var det. Jeg kunne bare ikke se hvem. Og Olli, kan du hjælpe? Vi skal bare have vores opstilling på, hvor der er en modstander. Opstilling på tavlen. Vores opstilling og en modstander. Se, sådan der. Og modstanderen spiller... De spiller 4-4-2. Spiller de? Ja. Videre, Khalid, kom arbejde nedad! Nej, det ved jeg ikke til. Det bliver nok mere vandløs. Nej, det bliver nok mere den der vandløskoppen. Hvad er det andet? Det er fankoppen. Når man snakker om solen. Hallo? Let's
se, hvad jeg mener. Jeg skal bare have to på omgave, så har jeg lige mere. Ja, jo. Så det er, at vi tager på 3-0 der, det er en sejr. Ja, vi tager på 10-0, så på 17-0. Nå, jeg troede måske mere, men det kan også være, at du ved, at man tager pusten, ikke? Jo, jo, jo. Det tror jeg ikke, vi gør. Nikke, nikke, ja. Kom igen, det er godt arbejde! Og det går pisse sådan, der klapper her, altså. Ja, jeg skaffede sådan en stor, fed, flot rumdeler der, for ikke noget klart i fædrene. Eller jo flot i fædrene. Og så var det ben, der skulle i vores rum, så sagde jeg, nej, jeg skal slække af det. Okay, så tager jeg den bare hjem. Nu har jeg aftalt med hende med alt det her, ikke? Så lad os skulle samle den, lavede den her, fordi vi skulle slå sammen. Så har jeg lige overset en af de der metalstikker, der er til hylderne der. Fuld ledhånd ind i. Så i går kunne jeg slet ikke bevæge det her sted. Målev. Kom med, Mads, kom med, helt ud, kendt, Mads, kom nu. Nå, det er Mads. Det er rigtigt, det er fint, det er rigtigt. Kom bare, Fælle! Line! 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 Philip! Philip! Når vi løber tilbage! Ja, hvad? Hvem ligner hvem? Mads, vi har udskillingen! Bare stå i mellemrum! Nå, oppe i Union deroppe, ja. Godt, Rallit! Godt op, Rallit! Ja. Godt nok mange år. Faktisk så blev han... Åbne banen! Nå. Åh, okay. Kom og arbejde for den, Philip! December eller sådan noget. Det var derfor, de... Det var et slat mål. Jeg synes, at I klarer det meget godt.
Mads, skub op. Husk, hvad vi sagde. Lidt til den er centralt, så går du hjem rundt. Værsgo, værsgo, skub op, skub op, skub op, skub op. Vi skal have dem ud at løbe. Stærk inde. Rigtig videre, videre, kom. Hvor det brænder på benen. Har du det varmt, Jimmy? Ja. Har du solcreme, for ellers har jeg her over i bilen. Jeg har solcreme på armene. Jamen, det hjælper ikke på benene. Men jeg får aldrig sol på benene. Jeg kan være bittet rød. Hvem er her? Skal de også spille? Nå, I skal spille med dem? Okay. Nå, så er det HIK eller sådan noget. Ja, det er om aftenen og sådan noget. Jeg kommer sent hjem. En time. Så er vi jo kommet hjem fra arbejde. Ja. Så dårligere end ikke. Ellers skulle vi jo komme derhen. Nej. Altså, hvis de har lavet sådan i dagstimerne der, så er det nok været lidt sværere for folk til at køre. Så det kommer. Hvis på. Så kan lige med nu bolden, mand. Hold den. Spark til dem? Det er som at sparke til en plastik. Det tror jeg sgu heller ikke. Du kommer ind i anden halvdel af videoen. Ja. Så det bedste, du kan så bare holde dig i gang. Og så du kører småstræk. Er der med? Så det er den her. Ja. Kom igen. Ja, jeg måtte se. Vi vil ikke sidde ind her. Så kan du mærke et spænd her. Ja, fortsæt. Det må ikke gå ondt. Det må godt være. Det må godt nærme sig af. Nej, det må godt være, at det spænder sig. Bare åbne, Mads. Okay. Og lige så, at vi får vand til mange, så William.